Hej alle sammen. Og velkommen til. I dag så skal vi åbne sådan en her Stella Crown ETB. Ja, vi skal på jagt efter Bulbasaur. Vi har været så heldige, at vi har trykket Squirtle. Så vi kunne rigtig godt tænke os også Bulbasaur. Også fordi det er en illustration rare, så det vil passe perfekt i mappen. Og ellers så er der bare ret mange andre også fede illustration rare i Stella Crown. Og så til sidste videoen. Så skal vi trække en vinder af 2 billetter til det her Collectors Card Market i den første weekend i september. Så med i slutningen af videoen, så kan du se, om du er den heldige vinder. Ja. Men vi skal bare i gang med at åbne. Vi fik gjort lidt pakker klar. 5 til dig, 4 til mig. Og så var der også det her promokort med. Men det har vi i forvejen. Ja. Men det er stadigvæk et rigtig, rigtig fint promokort. Men det passer desværre ikke i mappen. Nå. Sådan er det. Men til gengæld, så har vi lige 5 andre kort, vi kan bare lige hurtigt vise. I vores sidste video, der åbner vi First Partner. Vi åbnede en boks hver. Der var også en tredje boks, fordi mor havde også købt en boks med. Så hun så åbnede bagefter sammen med os. Og det sidste sæt, vi manglede, det var... Serie 2. Det var Gen 2. Og så... Det var hun lige så heldig at trække dem. Det gjorde hun nemlig. Så vi fik faktisk ud af 3 pakker, fik vi et af hver sæt. Jeg synes, det var faktisk ret vildt, altså vi ikke fik en dublering. Ja, det er ret godt klaret. Og så har vi også lige trukket så lidt, da vi har haft lidt hyggeåbning herhjemme. 2 andre kort, som også passer til mappen. Så det er jo perfekt. Og så må vi så se, hvor mange vi får i dag, som også kan gå i. Og chase-kortet her i, det er jo så Bulbasaur og Squirtle. Men der er også rigtig mange andre fede illustration rares, som vi måske kunne bruge til noget. Og så er det bare et sæt, det er lang siden vi åbnede. Vi åbnede en smule, da det lige kom ud. Og jeg mener, de første pakker, der fik nemlig Squirtle. Ja, jeg kan huske, at det var nummer 2 pakke, og det sidder bare stadigvæk inde i mig. Og jeg var bare sådan, jeg fik Squirtle. Og det var sådan en af de første sådan, altså hvad kan man sige, store kort, vi trak sammen. Og vi har faktisk også gemt den, og vi har haft den sendt til PSA. Den fik kun en 9'er, men for os der handler det om, at det er et minde om sådan den første sådan rigtige pull, vi havde sammen. Det sådan, ja. Toadstool, Rapidash, Velusa, Vigaville. Der er faktisk også den her Mewtwo her i den her. Jeg synes faktisk, at den er mega fed, altså selvom den egentlig kun er reverse. Og sådan. Men altså jeg synes, alle Mewtwo-kort er jo fede, jo ikke? Jirachi og Ansaroa. En Ruben, Raroon, Drillfun, Klink, Pangoro, Trainer, Talonflame, Drip, Lim. Nej! Vi fik den! Ej, hvor fedt, mand! Ej. Kom. I sleeve med den. Nej, hvor fedt. Og hvad er chancen? Det er. Og hvad nummer 3? Det var nummer 2, det var ligesom med Squirtlen. Det var også nummer 2 pak. Ej, hvor fedt, mand. Skal vi lige... Nej, hvor fedt, mand. Hvad er chancen for, at jeg får den i anden pakke? Det forstår jeg slet ikke. Ej, det er totalt crazy. Ja, what? Okay, det skal jeg lige ind i anden. A few moments later. Så er vi klar igen. På sådan et lækkert kort. Ja, jeg tror heller ikke helt, det er faldet ind i hjernen. Vi sad lige og kiggede lidt på det. Jo, men vi vil altid kunne sende til grading, men det ser ud til, at siderne er ikke helt lige store, og heller ikke top og bund. Men det er lige meget, vi har fået det. Også bare fordi, det artwork, der er i det. Det er så freaking fedt. Ja, det er mega, mega fedt. Så det er vi super glade for. Men udfordringen er jo, det er ikke top det. Nu bliver resten af pakkerne bare dårlige. Ja. Nå. Det var heldigt, vi får en enkelt illustration hver kort mere. Og det er vildt at tænke på, at det var anden pakke, og vi får den. Wow, det er lidt vildt, synes jeg. Det er fuldstændig sindssygt. Ej, jeg sidder, mit hjerte det kører bare, fordi det er så vildt lige nu. En Gulpin. Greybard, Rhyhorn, Morgrem, Trainer, Azumarill, Trainer, og den er sød. En Vulu, Tornado og en Dreadnought. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige.
Det er godt nok crazy. Men altså, hvis det er den effekt, det kort har, at du ikke ved, hvad du skal sige, så skal vi til at trække nogle flere. Hvad mener du med det? Så kan det være, der var lidt mere ro hjemme. Ej, så stop. Okay. Det var ikke sjovt. Okay. Det var ikke sjovt. En hudhud. Impidimp. Taras. Crabwall. Trainer. Det er nogle lange navne, det der. Grabominable. Ja, Grabominable. vi skal på kursus. Ja, det. Rabaru. Rhyperior. Kling Klang. Ui! Og en Terrapagos EX. Jeg synes faktisk, de er lidt federe end de, hvis man kan sige, ikke almindelige EX, men de her, de har lidt mere diamant-effekt. Ja, så man kan sige, lige der er præcis. lidt mere masse i det, i forhold til de andre. Det er sådan helt, Det er du ret i. Sidste pakke, Ja, så ligger der lige Squirtle i. Den kunne vi også godt bruge til hvad hedder det, Pokédex'en. ja. Men det ved jeg selvfølgelig ikke, om det nogensinde ville kunne lade sig gøre, at de to, de er tilbage. Jeg tænker, at chancen er jo Ja, okay, fair. minimal. Altså. Ja. Men så kunne det jo godt være, at vi lige skulle finde en mere, så vi måske. En Gossifleur. Cubeball. Nimble. Oj. Og den er faktisk ret flot. Den er faktisk også ret fed, den der. Jeg er faktisk blevet meget vild med Slowpoke, fordi den har sådan en flot farve. Ja. Slowpoke. Okay. Luminion. Rapidash. Vigavolt. Nej, Ej, det er gør. sådan, en træner også. Et lidt anderledes en. Man kan jeg også godt huske fra serien, ja. Ja. En Rapidash. Og en Melmetan. Okay, 3 puls på 5 pakker, og jeg får sådan en der. Ja. Det synes jeg bare, Det er faktisk svært ved at gøre meget bedre i hvert fald. Det tror jeg, ja. Ja. Så bliver det min tur. Så lad os se, om du kan slå det bedre end mig. Det tror jeg simpelthen ikke, jeg kan. Det tror jeg heller ikke, du kan. Comfey. Shooter. En Vulu. Finneren. Lapras. Og den Jeg også, synes faktisk også, den er ret fed. det er den også. En Minchao. Salazzle. Comfey. Reverse. Marilli Reverse. Og en Carla Costa i holo. Okay, men du fik jo ikke noget af din første pakke, jo. Nej, jeg fik jo noget i min anden pakke, jo. Godt. Adlin. Fletchling. Phalanx. Porugli. Frogadier. Rhydon. Toadscroll. En reverse Siglissar. En reverse Tirtuga. Og en Blastoise. Ej, den er fed. Den er faktisk også rigtig fin. Den minder rigtig meget, synes jeg. Og det betyder den præcis, den altså den for 151. Ja, det ligner det. Okay, så lad mig sige, det er min nummer 2 pakke. Ja, altså kan det være sådan noget lockful, at det altid er Crown nummer 2 pakke, at der er altid noget. Det kan det være dejligt, hvis det altid er, at man er sikret på noget. Prøver vi lige en Milcery, Marill, Rhyhorn, Ponyta, undskyld, Træner, Electivire, Double, en Raging Ball, den ser faktisk også ret fed ud. Jeg synes faktisk, det ser ret fed ud, når det er et eller andet med sådan noget anderledes noget. Ja. Zerora og en Iron Boulder. Der er sådan, altså den har for eksempel det der future tingling, og den har 2 forskellige Det var også farve. Ja, lige præcis farven herude, jo, ikke godt? Det er faktisk ret fedt. Nå. Sidste pakke for i dag. Er der noget, der er der ikke noget? Hvad siger du? Altså, jeg fik jo noget af min sidste pakke. Okay. Fido, Måske er der også noget af din. Chakade, en Clang, Siglissar, en Træner, Revaroon, Velusa, Reverse Toadscroll, Reverse Frogadier og en Grimmsnarl. Ja, det var ret Han er god også farve. ret fed, ja. Og så er vi kommet til det, som videoen egentlig lidt handler om. Det er, at vi skal få en vinder af den her giveaway. Vi har smidt navn ind på det her hjul, som vi har gjort før. Og jamen Signe, vil du ikke bare trykke, så vi kan se, hvem det er, der Det vil jeg da gerne. er den heldige vinder?
Det blev Mads Poulsen 6164. Tillykke med de 2 billetter. Send os en mail på sineogfar@gmail.com, så får vi lige styr på, hvordan vi får dem sendt afsted til dig. Ja. Så stort tillykke. Til alle andre, vi håber stadigvæk at se jer derop. Det bliver en mega fed weekend. Vi glæder os i hvert fald sindssygt meget til at skære det op. Men ellers så var det egentlig bare det for den her video. Hvis I synes, det vi laver, det er rigtig godt, så vil vi i hvert fald sætte stor pris på, at I liker og subscriber. Og så ses vi altså bare i næste video. Moin! Moin!